Når jeg tænker tilbage fra, da jeg smagte den sidste gang. Ja, med smag. Ja, det var bedre smag. Den her, den har en lidt anderledes smag, synes jeg. Den er ikke mere så behagelig. Og lige det der par sekunder, der synes jeg, det er en dejlig smag. Sådan, det er en dejlig rundbrænde, altså det er ikke sådan. Men jeg ved ikke, om det er fordi, vi tog det rom, men min læber brænder af helvedes til. Kan det være ghosten? Får du bare, hvis du stikker der rundt om munden. Det kan jeg ikke udelukke. Nej, så får du lidt af det der kapsin. Det er godt. Hvordan er det nu med dig? Du har fået varme lidt sådan rundt omkring kop? Ja, nu brænder det igen. Nu føles det som en hel flok over igen, der står og tæsker løs med morgenstjerner. Og nu sætter det også i halsen. Ja? Ja. Velkommen til min verden. Men fra sidste gang, der synes jeg, at det er nok fordi, at jeg prøvede det før. Ja. Det var helt vildt. Nu har jeg virkelig fået noget fra øverste hylde. Ja. Og jeg synes faktisk, at sidste gang det var slemmere. Ja. Ja, det var slemt. Men det er nok fordi, at du sidder stille og roligt ved siden af, og det laver en lille dæmper på mig. Ja. Så. Jamen, jeg har flamme inferno inde i munden lige pt. Det er flammer. Det har jeg godt nok. Man kan nok føles det som sådan en eller anden... Jeg skal jo også ringe til en bedemand snart. Ja. Det føles som sådan en væv, der står inde og tæsker en med brænde eller inde i munden. Hvis du har en væv, så har jeg den store for. Ja. Det tror jeg. Ja. Det er min. Ja, det er godt. Ja. Det er i hvert fald sådan noget lille starter til... Ja, det er sådan en god vågen optægter. Det er... Ja. Nu er det jo dumt lige at tage en Morgan lige slut efter mig. Ja, det har jeg aldrig på. Jeg ved ikke om... Det er der jo masser af smag i glassene. Ja. Men jeg ved ikke om splitten den går ind og neutraliserer noget måske. Det siger chili-knop, det gør det værre. Hvad? Det gør det værre. Det gør det værre. Men så er det nok ikke... Så er det i hvert fald rigtig vågen op. Er vi ved at få det her? Vil du have? Vi kan bare tage en halv. Jamen lad os da... Hvis vi kan skrue den lidt op på det, så er det der forsøg bare. Jamen, jeg tror ikke... Min snak kommer højere. Men man kan jo stadig se, at jeg sad noget ved siden. Ja. Der er altså ikke også lidt kaptiner også. Skål. Skål på det. Den er blevet meget mild, Morgan. Det smager kun af lidt karamel. Der er ikke så meget smag i den. Ja, det er faktisk kun karamelsmag, man lige får. Ja, det er rigtigt. Der er ikke noget sprit af den i den. Nej. Smagsløg, de er døde. Ja. Fuldstændig døde. Det er godt nok. Det svarer næsten til at drikke en Bailey eller sådan noget. Det smagte faktisk rigtig af det, synes jeg. Ja. Nå, Det var da... der har man lige skrevet den der på CV og VV det nu. Ja, det kan jo godt gå fra os nu. Ja. Den må jeg nok sige. Så kommer lidt frem på tungespidsen nu, og gælden. Ja, det har jeg længere inde. Ja. Tungespids, der er noget væk fra, nu går det længere ned. Jeg synes, du sidder pænt. Det er cute. Det er ikke meget for dig? Jo. Den brænder, og nu synes jeg, at den Morgan her, den har godt nok lige sat gang i det. Ja, jeg tænker lige på, at du lærer en til det andet ben. Ja, lad os det. Ja, vi skal også prøve at gå ned i samme ben. Se om vi kan slukke den om. Ja, vi prøver lige at lave en lille slukker her. Du får jo heller ikke de der småsager med det. Værsgo til karamel. God lørdag. Ja, har en god karamelsmag. Kun karamel faktisk. Bailey karamel kan man sige. Er det sådan en light produkt, du købte der? Nej. Godt nok til lande liter, men den er en god mor. Så. Ja. Man får en fuld smag af. Det kan faktisk godt anbefales, at man lige spiser en ghost chili, før man skal have noget Morgan. Ja. Det er anbefalingsværdigt. Det er det, jeg siger. Morgan er altid godt. Ja. Lige meget hvad ugedag vi har. Det er en god anbefaling.
god. Ja, det er faktisk. Den er varm. Ja, jeg tror ikke, det skal have så meget tøj på. Nu synes jeg, det føles som sådan en barberblad, der bliver fået rundt ind i munden. Ikke fordi jeg har prøvet det, men jeg kunne forestille mig, at det føles sådan. Ja. Der trak du også en lille mine der, så det var et godt barberblad, du havde. Ja. Her går noget. Ja. Du skal bare til, hvis du kan tage en ghost til. Rigtig højt. Nej, men nu tænker jeg jo lidt på, at det skal også ud igen. Det, Jamen, den til den så. det er det. Det første morgen. Den er god. Det sætter kroppen i gang. Ja, det gør det godt nok. Hold da op. Huha! Jamen altså, hvis du tager en habanero, så tager jeg i hvert fald en ghost. De der habanero, det er kraftedeme store. Så tager du en halv habanero, så tager jeg en ghost. Skal vi det? Ja. Hvad? Skal vi dele en habanero? Ja, det kan vi godt. Så skal jeg måske have ghosten til noget mad. Ja, så... Det gør vi. Nu skal jeg spørge dig om det. Det er jo en god, det er en dejlig smag, det her.